Kapitlet Myter om salg er et langt kapitel, hvor jeg kommer ind på alle de ting, der er kæmpe store latterlige myter om salg. I kapitlet gennemholder jeg alle de myter, der sådan er gængse omkring, hvad salg er. Det her med, at prisen altid er det vigtigste. Det her med, at det skal være relationsbaseret salg. At vi skal give, at markedet kan blive mættet. Og en masse af de vrøvlede, forvaklede skrøner og myter, der er om salg. Det argumenterer vi for i det her kapitel. Hvorfor det er myter, og hvorfor det er skrøner. Så efter kapitlet har du en indsigt i, hvad der er sandheden, i hvert fald hvad der er min sandhed i forhold til de myter, der findes om salg.